Okay, vi har om alkohol. Det heroppe. Jeg har lige læst nogle funny facts op. Kvinder må drikke 7 genstande om ugen, og mænd må drikke det dobbelte. Og en kop kaffe gør en ædru. Den ældste opskrift er en opskrift på øl. En dråbe alkohol dryppet på en skorpion vil få den til at gå amok og stikke sig selv ihjel. Alkohol gør det til festens dronning. Hver dansker over 14 år drikker i gennemsnit 11,1 liter 100% ren alkohol om dagen. Nej, om året. Ja, om året. Og så er der det billede heroppe. Her er blevet meget hyggeligere på det sidste. Og så kommer hun ind med sådan en stor bakke alkohol. Det er sådan nogle gamle mennesker ser alkohol. Ja. Og her, der har vi så et skema, hvis du har, ja, det der, et eller andet, 0,0 til 0,5 promille procent, så er du hængerøven. 0,05 til 1% promille, så er du charmøren. 1% til 1,7. Du skar med din bøsserøv. Festaben, og så videre ned til drukkenbolden. Totalt stiv, og så er du bare game over til sidst. Færdig. Hej.